Og velkommen tilbage. Velkommen. Hej og velkommen. I sidste episode, der så vi jo, at Saki han fik sig et triple kill. Ja, ligesom det, runden slutter. Det var helt blot hold, der forsvandt der. Hold da op. Det var Værsinger, den mandige el og hero, der røg ud der. Vi tog den rigtige strategi, tror jeg. Ved at holde os langt væk fra Saki. Jeg tror, det var Kovacs, der måske fik prikket lidt for meget til ham. Han gik i rage mode, gjorde han. Det kan godt være. Et spørgsmål er, om vi kommer ud under havet her. Det er lidt i tvivl om. Ja. Det kunne måske være en exit strategy. Hvad i verden sker der herovre? Og er det guld, der ligger nede på bunden? Det ligner det. Det gør det bestemt. Jeg prøver simpelthen ikke at hapse det. Åh nej, det er vist bare en grotte. Nå, men altså tænk over det. Vi var ikke dem, der døde først. Nej. Lige præcis. Det er faktisk en succes allerede nu. Ja, præcis. Vi er der første hold, der bliver slået. Og jeg har 32 guld på mig. Ja. Så. Jeg ved ikke, jeg kan. Så indtil videre kan vi sige, at det her, det var en succes. Indtil videre. Kæmpe succes. Det var en blinkgyde. Jeg ved ikke, om vi skal rende den vej rundt, og så mine videre. Bare fortsætte. Ja. Mm-hmm. Hvor meget mad har vi? Hvornår skal vi op igen? Altså, jeg tror, jeg har ikke noget mad på mig, nemlig. Jeg tænker, vi skal til op ad nu, fordi jeg har heller ikke så meget. Okay. Vil jeg lige prøve at følge den rundt og se, om der er en lyder? Der var ikke mere. Der er ingen lyder vej her? Nej. Okay. Så er det crouch. Crouch time. Oh, det kan vi godt gøre. Det er en god idé. Kan I sætte et fakta, mens jeg miner? Bare rolig. Hvor er I hen? Okay. Det er godt. Vi kommer op i en grotte. Den kan vi lige kigge på. Jeg begynder at sætte fakler bag os. Du kan egentlig tage faklerne og så blokke af. Sådan en gang som den her for eksempel. Der kan vi egentlig godt bare tage faklerne tilbage, inden vi smutter. Og det gør jeg lige, fordi at da vi, nu er det virkelig nu, hvor vi skal tage op af. Vi skal virkelig holde crowds ned. Har I tre til fakler og sådan noget? Ja. Skal vi bruge mere jern end det vi har? Jeg har 9 på mig lige pt. Så. Jeg har 7 på mig. Gå nu væk, creeper. Tak skal du have. Min vej var en blinkede. Jamen, min vej den ser egentlig okay ud. Altså jeg har en masse iron ore, så jeg tænker ikke, at vi er rigtig at bruge for iron, for jeg har en stack iron ore. Guys, hvis I følger den anden vej, den ser umiddelbart god ud indtil videre. Okay, jeg er på vej. Det går bare så sygt langsomt, når man skal crouch. Ja. Fordi nu... Jeg glemte det. Okay. Hej og velkommen til snegleræset. Jeg kom til enden, så jeg mener bare opad. Yep. Hvad er vores koordinater? Hvor er vi egentlig langt inde? Jeg tager altså lige hurtigt overvind. Jeg har et andet svær. Hvad svær render du rundt med, Brian? Sten, tror jeg. Okay, vil du have dig en? Lad mig lige tjekke. Ja, det er sten svær. Ja, det vil jeg gerne. Okay, så tager jeg lige hurtigt og begynder at... Og gør det her, godt. Okay, Brian han er i gang med at mine op igen, super. Har du nogle fakler, Brian, så kan jeg sætte dem til dig? Ja, det er 6 ja. Okay. Sådan her. Sådan der. Okay, The Mission, kan du lige komme herned? Jeg fakler lige for Brian jo. Nu har jeg stjålet hans fakler. det er pladsmangel. Hvad skal jeg ikke bruge? Doritoite, pas på. Ja, fuck det. Diorite og granite og alt det der lort, det der. Vi skal ikke bygge pæne ting i dag. Altså, jeg tror ikke, at jeg kan købe noget fra din shop i dag med alt det her andesite, The Mission. Så. Jeg dropper en pickaxe, så. Det er din egen, så det er super. Okay, jeg kommer op med et svært sætter på en. Op til. Så er der jord. Det ser godt. Og inden vi stormer ud, så får du altså lige sværet. Ja, tak. Så du er det mindste... Er vi højt nok oppe til... Jo, det er vi egentlig. Det burde være helt op det der. Sådan her. Fuck det. Det er også min sidste fejl, jeg har. Okay, må du være, så får du lige nogle flere her. Så burde vi jo kunne komme ud af en side. Nej, det gør vi ikke. Vi skal længere gang. Sådan her. Der var græs derinde. Det lyder bare som om, der er monstre der. Ja. Jeg tror, vi skal passe på, når vi kommer. Og så er det der, den creeper hopper ned og dræber os alle. Så ikke jeg mistet liv eller noget? Han lavede jo også et triple kill. Der er tre her. Wow. Vi ser tre, før vi ser noget som helst andet.
Sådan. Okay, vi er i den her lorteskov igen. Har vi en økse? Jeg har en træøkse. Vi kan godt få æbler det her, så jeg synes, vi skal... Jamen, det er det, vi skal næsten bare fælde alt træet. Ja. Okay, det er lige før, vi skal have en til at stå op på toppen af et træ. Jeg kan godt hoppe op og scout. Bare for at scout. Det kunne godt være sådan, de er døde. Og der er en kylling. Der er også en kylling, ja. Jeg har absolut en kylling her. Husk at tage den fjer, hvis den dropper nogen. Det gjorde den. Jamen, jeg løber ned efter kødet. Og det er ikke plads til. Fedt. Ja, vi skal bruge det. Så må du droppe et eller andet. Okay. Wow! Zombie! Chok! Nu er der ild i den, så må du slet ikke blive ramt af den. Det er altså også svært noget i det her dumme biome. Der kommer en zombie til, Brian. Jeg tager lige og stiller mig herind. Jeg tager lige og blokerer nogenlunde af for vores indgang, for så står jeg altså lige og sætter... Nå, det var heldigende, der var der. Er et køkken op til os. Hvor fanden i helvede skal jeg hen? Heldigende, han er nede under her. Mig. Han er hernede under mig? Ja. Jeg er i gang med at lave os et køkken. Der! Ja, jeg tror, at den måde Saki, han fik det der triple kill på, jeg tror, han har måttet overraske dem, mens de har fældet træ eller sådan noget. Ja, det kan godt ligne det. Ja. Jeg smider lige noget kød i her, og hvad har vi her? Og så laver jeg måske lige en økse, fordi nu skal vi have fældet de træer her, så vi kan få nogle æbler. Ja. Yes. Ja, kan du lave en jernøkse til mig også? Yes, det kan jeg godt. Jeg tager lige hurtigt og fjerner den her. Eller så bare stik mig noget jern, så kan jeg lige hurtigt, så kan jeg hurtigt lave det. Yes, hør du? Hvor meget guld har vi? Jeg har 32. Hold da. Det er masser af guld. Vi kommer til at vælte rundt i æbler. Så vi kan lave 4 gyldne æbler. Dem tror jeg, I tager... Heldan skal i hvert fald bruge et par stykker. Det ville være dejligt. Jeg dropper lige alt, hvad jeg sad på mig i kisten. Yes, god idé. Der er det ikke også noget mere iron ore. Yes. Vi får lige en iron axe og the mission. Lækker. Så sætter jeg lige flere ovne til at smelte iron. Husk at crouch. Ja. Borderen er altså også tæt på os. Hvor tæt er tæt? 20 blokke, tror jeg. 30 blok. Noget der sten. Det er svært at vurdere, synes jeg. Det er ikke go time endnu. Det vil være så sygt langsomt. Ja. Ingen stress. Jeg skal ind og spille noget go. Jeg har faktisk begyndt at spille CSGO. Hold kæft, mand. Jeg hader mig selv for det. For det er jo faktisk sjovt. Ja, det er det nemlig. Altså, jeg fatter ikke en skid om appsene. Jeg er sygt noob til det lort. Og Saki, han bliver ved med at play mig. Vi skal spille noget go, Brian. Og han er bare global elite i det lort. Ja, yes. Der er et æble. Hvad skal vi lave ud med de der tre første diaer, vi har? Vi skal have en pickaxe. Så skal vi have... Der er jo masser af... Hvad hedder det? Obsidian? Jeg dropper et æble til dig der. Jeg tager og laver et guldæble, så jeg lige kan... Ja, jeg ved ikke. Du burde overveje at spise det nu. Jamen, det er det, jeg tænker, så hvis vi bliver overrasket, at jeg ikke bare... Dør med jeg det samme. Jeg drikker indstillingen, Så jeg fyrer lige et guldæble op. Bedre at spise det, end ikke at spise det, right? Ja, ja de præcis. Får det, hvis de slår dig hjemme. Ja, endnu værre. Jeg foreslår, at når vi kan se, hvis vi kan se, at vi er ved at dø, så laver vi en lavapølse, som vi smider alle vores ting. det er lige før, at vi så råber på, at en skal droppe lavapølen, og så hopper han bare i. For the king! Altså, det er jo bedre, at det bare går i lava, end de får færdigt. Ja, lige præcis. Kamikaze. Altså, jeg har det sådan, at det hold, der slår os ihjel, hvis de vinder, så har vi faktisk lidt vundet. Så har vi været med til at vinde, ja. Ja. Det har du ret i. Det er ikke en skam at tabe, hvis man taber til vinderne. Yes. Så kunne man have fået en anden plads, måske. Det er du ret i. Jamen, du kan godt høre, at jeg har været på mange anden plads hold, ikke? Ja. Sorry, Jax. Jeg synes, jeg kan høre nogle for rundt omkring. Jeg synes bare, det er voldsomt svært at se noget som helst. Ja. Hej,
nogen, der har været heldige at få æble, så at, vi kan lave flere, for jeg har... Jeg har kun fået det æble, jeg kastede til dig. Og for jeg har 34 stykker guld. Wow. Der er ikke rigtig droppet nogen æbler endnu, det er skide irriterende. Jeg har fældet, jeg ved ikke, 4 træer eller sådan noget. Altså rent statistisk, så burde der have været droppet æbler på noget tidspunkt. Jeg tror, de her træer, de modarbejder mig. De, ja. De har lavet en agreement om ikke at droppe. Der er et for det op, det nej jeg altså lige. Jeg er på vej hen til det sorte for. Og det var også det, og der var du også. Og så kan vi hjælpe sig. Og der er en ko dernede, og flere får, og... Og en høne også. Høne og sådan noget. Helland, vi rykker altså lige lidt rundt her. Og skal jeg samle lidt helt op? Nej, det behøver du ikke. Jeg tror, vi kan sagtens vende tilbage igen, hvis det er. Var det egentlig ikke her, vi gik ned omkring? Omkring? Det ligner det her område. Det ligner det. Og der er sgu da sugar canes. Oh, tag sugar canes, det skal vi bruge til enchant. Hvorfor? Jeg synes... Nå, det var... Okay, nu skal jeg lige være sikker på, at jeg ikke er faret vildt. Okay, det er lige ved siden af der, hvor vi gik ned, ja. Okay, vi dropper æggene. Det okay, jeg er forholdsvis bange for, at jeg er faret vildt nu. Nej, Brian, jeg kan se, jeg er bange. Okay, super. Så, altså... Oh, ja, godt nok. I PC kan jeg se begge. Fik du nakket den der... hvad var det, det hed? Den der ko der? Nej, den forsvandt. Okay, vi skal nakke den ko. Jeg ved ikke helt, hvor den hoppede hen. Den er vigtig. Ja, vi skal bruge det leder der. Ja. Okay. Og mad. Jeg skal op. Jeg har den. Nej. Det ligner lidt, det er ved at blive nat igen. Og drop noget leder til mig. Tak. 2 styks. Sådan. Og der er en ko mere. Hvor er det vigtigt. Lækker. Skal vi gå ned igen efter det her, eller? Og den droppede også 2 styks. Ja, det tror jeg måske, vi skal. Jeg ser allerede skelet og sådan noget. Vi kan måske overveje at løbe på Brind. Jeg synes, borderen det bevæger sig okay hurtigt. Ja, vi er nok til at lave en bue nu. Vigtigt. Hvad er bedst med bue? Ja, jeg er elendig med bue, ved jeg. Jeg er okay god med bue. Ja, og vent, jeg tror måske, jeg kan se det æble. Er det derovre, jeg kan se lys? Herovre? Ja. Ja. Jeg tager lige at gøre sådan, så jeg kan se. Der spawner masser af monster nu. Ja, skynd jer væk, især i Dark Oak. Det er helt sindssygt. Så... Har vi nogen fakler udenfor? Nej, det var også lidt farligt at fakle. Ja, der vil jeg sådan komme ind, der er zombier nu. Det er en villager zombie, vi kan lave en egen farm eller sådan noget. Trade med dem. Ja, ja. Helt sikkert. Det lyder som plan. Okay. Nej, vi går ind, ikke? Jo. Ja, jeg vil bare lige være sikker på, at der ikke var nogen æbler. Du sidste var ude, The Mission. Så du der var det æble, det var vigtigt. Det var godt. Så pas på, jeg synes, borderen den bevæger sig okay hurtigt. Den ser også noget mere skræmmende ud om natten. Ja, det... Den er faktisk ret uhyggelig. Så jeg tænker... Den kommer også derfra. Ja. Hvor? Vi er i hjørnet. Ja, i hjørnet, ja. Okay, så det er den her vej, vi skal begynde. Okay, vi skal have røven med os. Jeg har en masse mad, som måske vil være meget rart at få smeltet. Har I lavet noget cooket eller noget hernede? Jeg begynder at lukke af her nu. Og så er det ellers bare begyndt at pakke ting op, og så begynder at rejse. Problemet er bare, at vi skal løbe om natten. Helt andet. Har du brug for et æble til? Du kan lave det, og så kan du holde det på dig. Okay. Jeg har lige guldet her. Vi har masser af guld. Og vi har også OK på mad nu, faktisk. Og jeg har sindssygt meget træ. Altså virkelig meget træ. Ja, jeg har også 3 stak oak wood. Yes, jamen... Jeg tror ikke... Jeg har bare ikke lyst til, at vi skal op og løbe på overfladen nu. Jeg så flyber og skeletter og alt muligt. Jeg kan høre skeletter. Skal vi så ikke bare begynde at grave os derovre i stedet? Jo, det tror jeg er bedre. Vælg lige med at tage den nederste og finde os der. Ja, men jeg tager dem først, når de er tomme. Jeg tager altså lige, hvis du lige passer på The Mission og Brian. Så jeg tager altså lige at gøre sådan her. Simpelthen fordi, at hvis worldborderen fra den anden vej der, den begynder at... Det var meget rart lige at se den komme. Og begynder at overlappe indover, så har vi bare en lille chance for at nå at reagere. Ja. Okay, så begynder. Hvordan ser holdene ud? Saki og dem, de har faktisk ikke mistet særlig meget liv, når man tænker på, de har slagt... De har garanteret os bare en milliard guldæbler, de røvhuller. Så er der også... Vi klarer det sådan nogenlunde, og så er der grøn hold, der er det kun slice, der har mistet liv.
Ja, hvad sker der for det? Ah, Kasper har også mistet et halvt. Nå, det har han da også, ja. Det er, er det ikke Jens? Jo, det er Sarsom, der er Jens. Hvor langt ned tænker I, at vi laver vores... Vi skal ned til diamanter igen. Okay, så... Okay, jeg tror faktisk godt, vi kan lade den her kist stå, fordi der er bare, det er bare cobblestone og lort. Altså, jeg har taget det vigtigste. Ja, jeg tager lige den der mushroom der. Jeg har 4 furnaces på mig, jeg har vores diamant, jeg har en masse forskellige mad. Okay, så tager jeg ironet med os nu, for jeg har næsten en stack iron, jeg mangler kun... Nej, jeg har en stack iron nu. Er der nogen af jer, der har fjer? Lad mig lige lave den der bue der. Nej, jeg har ikke fjer, men jeg har en pil til dig. Okay. Brian, har du et fjer? Nej, den droppede åbenbart ikke en fjer til mig. Ja, okay. Så laver jeg... Jamen, ja. Det er sådan, man laver pile. Det var omvendt. Sådan der. Jeg begynder at gå nedad endnu. Jeg smider lige nogle torches, Demisien. Der ligger en stack til dig. Ja, ah, lækker. Jeg tager de der ting der. Så kisten, jeg ved ikke, hvor... Kisten der. Tror jeg bare, vi kan lade være. Så længe, der er bare lidt rort derinde lige ved. Ja, fuck det. Redstone okay. Kan lægge en birkesætning. Når vi går, så tager jeg faklerne med efter os. Ja. Fordi så kan der nå at spawn mobs, og hvis der er nogen, der finder en af vores tunneler, så er det fyldt op med mobs. Præcis. Så vi skal bare ned og mine igen, efter diamanter. Yes. Ja, fordi vi er tæt på at kan lave et enchant. Har vi styr på vores retninger? Ja, det var cirka... Den der vej, der er border, den der vej, så det vil sige, det er den her vej, som vi går nu, cirka. Ja, vi skal... Der står... hvis man kigger på den fjerde nederste, så står der facing. Vi skal nord-vest, når man har F3. Ja. Wow, creeper. Jeg har den. Okay, lægen. Super. Og okay, skal jeg begynde at tage faklerne med bag os? Brian, kan du droppe det der string der? Jeg skal lige væk fra den der. Jeg tager creeperen. Skal jeg det, gutter? Ja, det, string. Ja, det må du gerne. Så lægger string bag dig, Demisien. Ja, så laver jeg lige en bue til. Det, vi kan. En bue. Heldan, skal du have en bue? Jo tak. Du kan få 5 pile. Lækkert. Sådan der. Vi har ikke så mange pile, men jeg tror det går. Jeg skal nok shrek nogen med den her bue her. Og så tager... Vi går lidt den forkerte vej nu. Den der, ja. Åh, godt det her. Jeg tager lige at lukke og... Jeg har jo lige fjernet... Jo, men vi skal sådan mere den her vej. Jeg klarer med faklerne bedre. Ja, så jeg begynder... Jeg tager lige at lukke af her. Med mobs, så at de ikke bare kommer. Det var en pickaxe. Jeg er klar med en ny. Jeg har forberedt mig. Okay, hvad lag er vi på? Vi er på lag 13 hernede. Skal jeg lukke vejen bag os? Nej, det er måske meget godt at have et sted at flygte hen. Ja. Jeg synes, jeg kan høre zombie pigmen. Det er mega mærkeligt. Wow. Så var der lige pludselig vand. Interesting, Mr. Bond. Very interesting. Ja, graver vi lidt den her vej. Sådan her. Håber i hvert fald. Det er rimelig, vi bevæger os mod 0-0. Det, vi må gå ud fra det der, at borderen er der er sidst, ikke? Og det håber vi da. Jo, der er Redstone, hvis der er nogen, der skal XP. Jeg har 16 levels. Det kunne være fedt, hvis vi kunne komme til at skaffe noget enchanting tabu. Fordi hvis vi er super lotto-heldige, så... Diamond! Brian, jeg elsker dig. You are the one and only diamond. Brian, og der er i hvert fald 2. Ej, hvor det ligger. Der er 5. Der er 6! Holy fuck! Brian. Jeg har 9 diamanter på mig nu. Hvad skal der ske? Brian, you are the diamond. Det ved du godt. Master of the diamond, yes. Wow, Brian, det er... Hold op. Okay, så vi skal finde... Vi har sugar... Jeg har 9 diamonds på mig. Okay, så vi har sugarcane, og vi har læder. Vi mangler obsidian. Ja, det burde være forholdsvis. Du har vand på dig stadigvæk, ikke? Jeg har vand på mig. Super. Så når vi finder læder, så har vi obsidian. Yes. Hvor mange sugar... For fanden. Så er det en episode.
Tak for den her gang. Tak for den her gang. Det var hyggeligt, vi ses. Sikke en episode. Hej hej.